Talkshowet præsenteres af Tafel. Du lytter til Vi elsker 90'erne Talkshow. Første afsnit af det, vi kalder Vi elsker Talkshowet. Og det gør vi jo, fordi at vi er på flere platforme, øh, Men både som podcast og som YouTube-video. Og min, min marker og partner og gode ven, Dan Raklin, ved min side. Riffi Haddawi med alle vokalerne. Masser af vokaler. Ja, det... det, det mm. øh, det er jo så øh, det er vores debut, det her med, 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 med Vi elsker talkshowet, som jo også godt kan karakteriseres som en, en, en podcast, som øh, du derude øh, kan nyde, øh, når det er, du har lyst. Ja, vi, vi synes egentlig taget, at, øh, at vi godt kunne tænke os øh, efter 10 år med ja. Vi elsker 90'erne. 10 år i år? Ja, lige præcis. Øh, at, at, at der ligger så mange historier, backstage-historier, øh, artisterne, som, som vi måske har fortalt dem og ufortalt dem, men for mange måske vil være nyt og, og spændende at høre. Ja, så det er både portrætter og samtaler øh, med kunstnerne om, hvordan det hele startede, og hvordan de har holdt gang i karrieren, men øh, som Riff også er inde på, øh, små backstage-anekdoter og øh, fortællinger fra det, som jo er blevet øh, sådan en, en, en helt stor øh, familie, som tager på sådan en, en cirkustur, når Tiden tillader det? Ja, yeah, og, og disse historier skal fortælles, men det er også ligeså meget. Øh, vi har jo nogle faste øh, venner, øh, som kommer og besøger vores koncerter og festivaler hver år, at de kan være med til at udvikle den her podcast. Hvad kunne det være interessant at være med? Skal vi dykke ned i hver eneste år? Øh, du er jo Mr. Music med One Hit Wonders og så videre. Skal vi følge 90'erne? Hvad, hvad der skal ske? Men det kan I være med til at påvirke. Og der skal nok komme masser af ting, hvor de bliver det lagt, de gjort i det. Men øh, vi synes, at øh, vi godt kunne tænke os at bringe lidt lys over. Ja, præcis. Øh, men lad os, lad os hoppe et år ti tilbage, fordi øh, der er vi to lige sporadisk lært hinanden at kende. Jeg har måske spillet til en enkelt øh, fest i viften, som du har arrangeret. Ja. Øh, og du har øh, var, var begyndt at arrangere fester, men, men, men der var noget op i dit hoved, som havde plantet sig i forhold til øh, et koncept fra Holland Belgien. Mm. We love the 80s and 90s. Fortæl lidt om, hvad, hvad, hvordan du stiftede bekendtskab med, med fænomenet. Jamen, jeg er øh, udstationeret for en dansk virksomhed, øh, som noget country manager i sådan en salgsorganisation, hvor jeg havde ansvar for, for Holland og Belgien. Og, øh, og bor i Utrecht i Holland. Verdens fedeste by. Kommer der ned om foråret, og alle kanalerne og sådan ting, jeg bliver forelsket med det samme. Øh, og jeg har jo altid været en, øh, der godt kunne lide at gå ud og få en øl, når jeg havde fri. Det skal øh, ikke være nogen hemmelighed? Nej. Så jeg øh, får selvfølgelig undersøge, hvad der er koncerter, hvem kommer til byen og så videre. Og så stod jeg på sådan, noget, der hedder Wheel of the 80s and 90s øh, plakat, som er nede, øh, nede ved den ene kanal, sådan et kæmpe sted. Og øh, det passer med, at jeg lige får øh, tre gode kammerater på besøg den weekend. De kommer til Ytrigt. og så siger okay, når de kommer, så skal vi ned til det der. Ja. Ja, det har en sjov, den barn hedder eller klubben hedder Singles from Single, eller noget af den stil. Det er sådan en mærkeligt krølle øh, navn der. Og når vi træder ind ad døren på Single from Winkle, der tænker jeg bare, jeg bliver bombarderet med indtryk, øh, skærme, hvor der kører retro-ting fra 80'erne og 90'erne, øh, DJ's, som spiller alle de fedeste numre, ja. øh, Lifex, som går op og tager mikrofonen i gang imellem og synger hollandske klassikere og sådan nogle ting, og 1.200 mennesker, der står på flere etager og det koger. altså, hvor, at, at vi havde den vildeste aften, og da jeg vågner øh, om morgenen, der siger, det der, det kunne jeg dele med godt tænke mig at lave i Danmark. Du ved at jeg havde lavet 60'er fester ja. helt tilbage i, ja. øh, i, i tiden, og sådan nogle ting her nede i viften. Men øh, det var sådan, øh, det var der, det startede på at tænkte, okay, det har vi ikke i Danmark på den måde her. Det kunne være sjovt at lave sådan en karavane, der rejste rundt fra ja. by til by. Og... Øh... Og, og, og for præcis 10 år siden har vi så vores øh, debut debuter i øh, i forskellige sportshaller. Ja, i uh, Holbæk Næstved. Ja, Damus som ikke er en sportslig selvfølgelig. Er, ja, er, ja, præcis. Ehm ja, og, og, øh, og, og og du har jo gjort dig nogle tanker og, og vi taler frem og tilbage og øh, og en af de ting, som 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 vi sådan hurtigt bliver enige om, det er vi vil gerne have denne her nostalgiske fest, fordi det vil det jo blive, når musikken er derfra. Men, men vi ønsker ikke at stå med, med sjove hatte på og, og, og fjollet klovnetøj. Altså, vi vil gerne lave festen, men vi vil have, at at selve tidsperioden skal også tages alvorligt, i hvert fald fra, fra os som DJ's og værternes side. Mm -hmm. Så det er en af de ting, vi ligesom giver hinanden håndslag på. Ja, det er sådan for at lokke dig med, fordi du er faktisk med tidlig i processen, fordi at vi, jeg spørger ind til, hvad, hvad tror du, og du præsenterer jo mig jo faktisk for den første partner vi laver det tre, en fyr, der hedder Peter Kær, ja. som havde lavet Tiesto i parken, og lavet mange i det og ja, Tenderbox og så videre. Øh, og vi finder hurtigt melodien også tre, det der med, at det, det skal, selvom vi skal, vi kunne ikke få, der er jo ikke, var jo ikke klubber, der var store nok i slagelse til at kunne have rum, det antal mennesker får, vi synes, at det, det begynder at give mening mm -hmm. at lave det. Så vi blev hurtigt enige om, at vi skal lave, en, vi skal prøve at lave de her sportshaller om til med, med, med lysinferno og så, videre, så, videre. så det minder som om at komme ind i den klub, jeg trådte ind i nede i Holland ja. nogle år tidligere. Ja. Hvilket er svært i, i sportshaller, fordi vores øh, penge er små, og, og, og det kræver jo øh, en røv fuld af, af udstyr. Hvis man ser på vores øh, opsætning dengang i forhold til, hvordan vi sådan teknisk øh, præsenterer os nu her i, i 2021, så det er det jo sindssygt, hvad der er sket, fordi en af de ting, som du også ønsker at have som ambition, er, at jamen, vi laver en nostalgifest, men det er med nutidens teknik og kvalitet på alle parametre, det, det skal ikke være sådan med men en, pladespiller, der går i stykker, efter man har spillet et halvt stykke vinyl. Eller, altså, det skal, alting skal fungere. Jeg tror, da vi kommer ind på markedet der, der er øh, mange 90 artisterne, de gider slet ikke, fordi Julie og Cotton Move, de har stået til en havnefest, hvor de var ved at, scenen var ved at bræse sammen, ja. og højtalerne stod. Ja. Altså, det var, det var, man tog ikke over tid seriøst. Nej. Og du kan også huske, da vi kom rundt til lokalradio, vi skulle tække øh, de lokale radio om at få drømhus eller blå røgne i studiet, hvor jeg tænker hvad, hvad tænker I på? Altså, ja. det, er, det er legender, det her inden for ja. deres felt. Ja, så det havde sådan øh, for i hvert fald 90'ernes vedkommende et sådan lidt lurvet udtryk i forhold til, øh, hvor, hvordan folk opdagede det. Så vi havde brug for både at, at opgradere på, hvordan selve produktionen bliver, men også at kunstnerne øh, som udgangspunkt får den respekt, som vi synes, de fortjener. De skulle hyldes. Ikke? Og, og det er også det, så er vi bliver overhældet vores publikum med det med hat og, og sjov fordi de elsker ja. at klæde sig ja. ud og det er jo blevet sådan et årets karneval ja. øh, hvor man, fest, fest ja. hvor man øh, giver en fuld gas og det er jo bare Altså, publikum er jo lavet med, ligesom med podcasten, som vi i gang med, eller YouTube, eller talkshowet. Er det jo også sådan en, været en udvikling, som publikum er ved med til at præge? Jeg tror ikke, der er andre festivaler, hvor at, øh, at gæsterne har så meget indflydelse i, hvem der skal komme. Nej. hvor der stemmesedler hver år, Nej. og sidder nøje og tæller sammen, ja. hvem de egentlig gerne vil se. Men altså, du har jo, altså fra, fra vores første halvfest, der har du jo taget øh, community fordi der fandtes trods alt også Facebook og så videre så videre for 10 år siden har du taget det sindssygt alvorligt hele tiden at involvere folk både i det der med hensyn til hvem vi gerne se og høre men sådan altså at, at, at altså, din din præmis er jo et andet sted at der er jo ikke nogen der er over andre altså, der, altså vi er alle sammen lige i, i forhold til at få den her fest til at fungere Ja, det der er en af de vigtigste ting, at folk behandler hinanden. Orden Rita, som sidder øh, i Harvard's backstage, var jo også backstage første gang, vi stod mm. på Damaskrøn øh, og styrer stadig også backstage. Så det er gamle Bo Nielsen og Thomas Løs, gamle barndomskammerater, der er chauffør for artisterne. Og jeg vil have at artisterne behandler dem på samme måde som de behandler mig og dig og så videre, at, øh, at, at alle øh, på V19 skal gerne føle sig øh, lige og vi alle sammen har en vigtig funktion for at få det til at og, og løbe rundt. Ja, men hvis vi så lige tager skridtet videre, vi holder de her par, par, par halvfester og, og vores elskede damhuskronen, som jo øh, ikke eksisterer i den form øh, mere, men for helvede, hvor har vi haft mange sjove fester derude de sidste ja, 10 år. For det ja, er nok rigtig klog. Ja. Øhm, til ligesom at tage det til, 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 til next level. Altså, øh, hvornår er det så, er det året efter, at vi, øh, at vi står øh, herude ved ved Rødovre Rådhus øh, uden dørs? Der kommer faktisk sådan en lille, lille hop i det, ikke? fordi vi, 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 jeg tror, jeg kan ikke huske, vi, vi var i hvert fald nogle shows, hvor vi ikke tjener særlig mange penge, og vi får noget minus og sådan nogle ting. Mm. Og Peter Kær, vores partner der, han vælger at flytte til Tyrkiet. Ja. Øh, og laver, øh, ja, alle mulige Rasmus i Han laver alle mulige ting, der nede på stranden i Alanya. Ja. Øh, og vi elsker 90'erne, rører sådan lidt i baggrunden og ligger nogle år, og så tager jeg jo fat i, i Peter, og så siger jeg, jeg har lyst til at rulle det i gang igen. Mm. Jeg tror, du havde et par år, og jeg tager fat i dig, at du har lyst til stadig at være konferenceret mm. og være med. Og I er du, er, du er på. Og så finder jeg øh, en gammel øh, ungdomsven øh, inden for Thomas Beheil, der hedder Michael Tiber hvor han har en møder, som er, er restauratør for retten ja. som, som siger til mig, hvad skal vi ikke prøve at løfte det her op sammen? Ja. Og der havde jeg brug for både noget økonomi, men også øh, nogen, der kunne øh, hjælpe med. Ja, der med. ved noget med, om, hvordan tingene skal fungere til en fest, hvor man inviterer de 10.000 nærmeste. Ja, så vi bliver sådan en partnerkreds med min gamle partner for viften, John Frobøse, og så Tibers kammerat, en fyr, der hedder Martin, ja. som laver den første i 2014, ja. tror jeg, det er, på ja. Rødov plan. Ja. Og derfra, ja. altså, så ser vi os ikke tilbage. Ajaj fordi det der er vigtigt også for dig det er at pay some dues til dit, til dit lokale neighborhood her så derfor så, har du, har faktisk en drøm for start om, at det, skal, det første store skal være i Røde, og det skal ikke være i parken, eller hvor man nu kunne finde på at lægge det. Du vil gerne have det på hjemmebanen. Ja, men jeg skylder Røde over alt. Altså, det er her, jeg har lært alle de ting, og lært at lave radio, og lært at lave fester, og lavet alle mine fejl og sådan noget ting. Der. Så, 2610 er bare en vigtig del af, at vi elsker 90'ernes DNA. Ja, 2610, det lyder som en god tv-serie. siger. og, og vi har den her øh, fuldstændig magiske dag, aften og, og, og op til midnat, øh, hvor vi jo godt ved efter allerede det job, at, at nu der startet noget, som ikke kommer til at blive stoppet igen. Ikke? Jo, da vi går jo ned og scenen der det, i 2014, der tænker jeg, hold der op, og så begynder vi at undersøge muligheden for at, at, at komme først i de andre landsdel, så der er ikke nogen, der får en god idé øh, og tænker at det her det kan vi også lave. Øh, og så går det ellers over øh, stok og sten med, med seks byer i Danmark og fire-fem ja. i Sverige. Ja, og øh, jeg kan godt lige skynde mig at sige, at øh, vi er jo i gang med, øh, vi elsker talkshowet, hvor Dan Raklin og Riffi der. vi sidder her og, og taler <laughs> gamle dage i det her setup altså for for ti år siden, øh, øh, i forbindelse med, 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 med de koncerter, de fester, som som også kommer i, i 2021 og, og fremdeles. Men jeg, lad os lige blive ved det der med byerne, fordi det, der jo er sket, som vi jo ved nu her 10 år efter, det er jo, at, at, at vi har jo nogle byer, som jo føler i lige så høj grad, at det er deres fest. Altså, og hvis deres... vi tager tager Næstved, Åben Rå senest, der, der er nogle byer, Holstebro osv., som, altså, de, de, de tager det her arrangement til sig, ikke bare som sådan en rullende koncert, der kommer tilfældigt den gang om året, men, men vi virkelig gerne involveres sig i det. Ja, og det er jo det, der er så fedt med vores publikum, og det er jo også derfor, jeg tænker, at, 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 at jeg føler, har en følelse af, at vi er folkets fest, at, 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 at hver gang vi har været nogle udfordringer med nogle ko kommuner, hist og pist, altså, så kom, får vi en, en storm af opbakning for folket, fordi de føler, at de er del af det er deres dag, altså det er juleaften for voksne, den der, det skal folk ikke røre ved. Så, så vi mærker en enorm lojalitet og, og også en, en fællesskabsfølelse af, at ja, det er os, der arrangerer det, men det er noget, vi gerne vil sammen. Jeg tror også, folk kan fornemme fra os på scenen, men også, at der er, det her, det er lavet af kærlighed, det er ikke noget, der er, det er opstået af kærlighed, fordi da vi laver det første gang, har vi da ikke tænkt på, at vi måske, jo, det var sjovt at tjene en krone eller to for det var så arbejde, eller få en DJ-løn for mm -hmm. det, men, men, men det, vi ville jo lave en fest, hvor vi selv havde lyst til at være en del af, og det var vi også i mange år, og er stadigvæk en, en del af festen. Men det er jo også din indfaldsvinkel, både når du, fordi nu er du jo chefen på, altså specielt af det, der handler om at få de forskellige kunstner kontrakter i hus, og hvordan skal plakaten se ud, osv. osv. Altså, en, af den, altså en af den måde, som du arbejder på, er jo, at, at, at du vil jo gerne levere nogle navne, og sådan generelt en fest som du selv har lyst til at være en del af. Ja. Altså du sidder ikke udspekuleret og tænker, at nu er de sådan og sådan på hitlisten eller nu kan man sådan og sådan. Altså det, det er ud fra din mave, hjertefornemmelse at tingene bliver sat sammen. Ja, det altså hvad, hvad jeg tror der vil virke øh, til festen og hvad, hvad man har set og hørt, men også i den grad også hvad gæsterne eltaget, eller hvad jeg gætter på gæsterne gerne vil. Nogle gange så laver vi jo en liste og så sidder vi og ser, om de har fået så mange stemmer. Så er det skuter, oppe oppefra og så videre. Så dukker der måske nogle spændende stemmer, der ikke har fået så mange stemmer. Så jeg, om det her, tror jeg faktisk ville virke rigtig godt i forhold til vores fest. Og det kan også være, da vi havde basehunter med, eller nogle nullernavn, kaskader, som vi har haft med. Der er, nogle, der er nogle navne, som man umiddelbart ikke vil sige, om det ligger ikke lige for, men som bare har virket rigtig godt. Der vi havde Christian... Øh, kom ind på gitaren og, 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 sang, og, du og kan så, gøre, hvad du vil, og så videre. Altså sådan nogle ting, hvor de tænker, okay, det er jo ikke Eurodance, eller, Nej. Men, men genren er ikke sådan. Også øh, altså en af de ting, som du jo, altså, hvor du er helt diktator, ikke? Altså, du, det, er jo ikke, det er jo ikke tre timer, og så er, det, der er den skidslået. Altså, det er halv døgn. Ja, ja, vi skal... Det, så altså det er ligesom den, den, den del af konceptet er, festen starter for nogens vedkommende i køen, som helst ikke skal være for lang og øh, få ud igennem øh, ved 11-12 tiden om formiddagen, og der starter underholdningen, og så er der fucking smæk på indtil midnat. Ja. Og det er sådan, du vil have det? Folk skal, ja, folk skal underholdes, og de skal, de skal time deres barbesøg, så de... Så altså de skal, de skal ikke sidde og kede Så det er det, de, en af de ting jeg selv er Jeg elsker at gå på festivaler Men det jeg hader når jeg er lige i gang med en god fest med med, med med et band som jeg godt kan lide Det kunne være Nick og Jay der går på Og stemningen er helt oppe Og så lige pludselig Tak for i dag efter 70 minutter Og så skal man enten gå 35 minutter til den næste scene Eller så skal man stå foran den scene Og vente halvanden time til næste act kommer på ja. Eller gå i barn og sådan ja. ting der Ideen var bare at holde fast i det momentum, som, som der blev oplevet i Holland ja. dengang, det er, at den her fest den stopper ikke, før I, I er færdige, og vi er færdige, øh, og, og der bliver meget få pauser, øh, så man skal næsten æve sig, når man skal tisse, eller skal i barn. Og det er, sådan, øh, det er jo sådan, vi har arbejdet i, i, igennem mange år, at det er lidt ligesom at lave en, øh, en playliste til en radiostation, eller hvis man er en forberedt DJ til en eller anden fest, hvor man gerne vil igennem nogle... Altså, hvor vi, hvor vi sidder med skemaer og gule sædler... Øh, og, for, det første er det et stort pustespil, fordi hvis du har med 20 forskellige artister, som kommer fra hele Europa, og nogen kommer sågar fra USA, så er det, altså, det er jo et kæmpe pustespil. Ja. Altså. Det er det. Og det er, det er vanvittigt. Jeg tror faktisk, vi skal, hvad hedder det, vi skal snakke meget mere om det her. Jeg tror også, det er noget, vi kan tage ind i nogle af de andre afsnit, hvor vi dykker lidt ned mere i historien. Men, øh, men hvad, den her podcast, hvad, hvad, hvad kan folk forvente sig? Jamen denne podcast, som jo nu har i hvert fald fortalt om etableringen af Vi elsker 90'erne, kommer som sagt til at indeholde lidt mere sådan dybtegående interviews med nogle af vores både øh, internationale og danske hovednavne. Øhm, Dr. Alban, Hathaway, Wickfield, Cindy, Chief One. En masse dygtige folk er jo blevet en del af den her familie, og øhm, for flere vedkommende kan de jo ikke forstå, hvis de øh, et enkelt år skulle have en pause for den her karavane, fordi man bliver afhængig af fællesskabet, og man bliver øh, afhængig af energien. Så vi skal jo høre deres historier med, hvordan de... For nogens vedkommende, altså hvis vi takker Dr. Albanik, han solgte halvanden million øh, maxisingler i Tyskland alene af It's My Life, ikke? Altså det er en, det, det, det store, det store navne, vi har med at gøre. Så vi skal høre, hvordan de startede, hvordan de blev etableret og selvfølgelig ikke mindst hvordan de øh, holder sig i gang øh, og har den der 90er energi den dag i dag. Det er en af de ting, som, som, som vi kommer til at fortælle om. Vi kommer jo også til at, som sagt, at byde på backstage-anekdoter og sindssyge situationer. Det kan være stress men det kan så også være total overskudssituationer. Altså hvis jeg skal nævne en ting, bare sådan lige frit for leveren, fordi det er jo ikke altid os to, der er værter. vi er jo nogle gange nødt til at dele os op. Mm -hmm. Og så har jeg jo Lille Lars, som de fleste jo godt kender som, som min medvært, at stå i Odense en en, en, en sommeraften, hvor publikum ved midnatstid altså nægter at gå hjem. De står bare og synger videre. Fællesangen fortsætter i 10, 10, minutter et kvarter, og vi beder dem til sidst om, nu må I altså holde kæft og gå videre ud i byen, fordi nu kan vi ikke mere. <laughs> øhm, øh, altså alle de der situationer, som, som vi oplever, både bag scenen, på scenen, og, og i særdeleshed sammen med publikum. Ja, så tænker vi også, at der selvfølgelig, når man laver, og det er ikke kun en podcast, det er selvfølgelig også et YouTube-show, og det er også hvor vi kalder det talkshowet, Øhm, der kommer konkurrencer med vores partner, øh, så man også har mulighed for at vinde præmier og måske også billetter på et tidspunkt. Men vi, vi, vi lytter meget til, hvad der skal ske og, og høre og meget gerne fra jer på, hvordan I godt kunne tænke at det udviklede sig. Fordi at, øh, der er så mange genre og mange ben af, af, af det her, og vi er lige gået i gang, og vi har bare øh, landet, kan vi godt sige. I kan godt glæde at vi har landet nogle sindssyge interviews, og I får nogle historier, hvor I kommer bagom, som øh, man ikke vil få normalt. Og så er det jo ikke nogen hemmelighed, at jeg specielt er total musiknørdet, ikke? Altså Jeg har en kæmpe stor kærlighed for det fænomen, der hedder one-hit-wonder, og en stor del af 90'erne er jo karakteriseret ved navne som kom, så og sejrede, og for nogens vedkommende forsvandt igen, og andre holder den kørende stadigvæk. Men altså, jeg elsker jo den fortælling igen og igen og igen med én sang, der ændrer alt for et menneske i deres liv, ja. både på indtægtssiden, men også på oplevelsesiden. Så det er jo absolut ikke utænkeligt, at, at historien om 90'er-hits bliver inkorporeret i det her også. Det bliver spændende, og vi glæder os til at komme i gang. Og øh, I skal meget gerne, der hvor I hører jeres podcast, øh, gå ind og rate os allerede nu, øh, så vi kan komme op, og så mange som muligt kan høre det. Og så selvfølgelig også, hvis I ser det på YouTube, øh, så lige subscribe. Tak det fordi det. I lyttede og kiggede med. Yes, vi ses. Du lyttede til at Vi Elsker 90'erne Talkshow. Talkshowet præsenteres af Taffel.